Velkommen til dig, Lone Rasmussen. Tak skal du have. Nu har jeg ikke forstået et kuk af, hvad du har sagt overhovedet. Det er meget positivt. Du skal ikke være ked af det. Nå, det er jeg sådan. Jeg føler mig meget tryg heroppe sammen med dig. Det er godt. Jeg er så glad for, at det er dig, der skal interviewe mig. Ja, er du det? Ja. Hvorfor? Det er dejligt. Jamen det er, fordi det er så rart, fordi det, jeg beskæftiger mig med, det er jo noget med kvinder. Det er, hvordan kvinder får det nemmere i verden, og hvordan kvinder, de kan slippe den der frygt for, at det, man ikke siger er godt, eller at det, man tænker er mærkeligt, eller du ved sådan det der, man kan tænke, har jeg overhovedet nogen plads i livet her? Og det kan man bare blive så sindssygt trist af. Har du så noget råd til mig, før vi begynder? Ved du hvad, jeg synes simpelthen, du er så dejlig, så jeg tror ikke, jeg kan lære dig noget som helst. Altså de der øjne der. Altså synes jeg ikke, at Barbara har de mest fantastiske øjne. Kan I se dem? Vi klapper for Barbaras øjne. Tak. Man siger jo, at øjnene er sjælens spejl, så det må jo være fantastisk at være dig. Ja, det er meget fantastisk at være mig, faktisk. Ja, det tænker jeg. Lone, tænker du på, hvad vores gæster her i aften mener om dig? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Og grunden til, at jeg ikke tænker på, hvad de mener om mig, der jeg har jo ikke noget jeg skal jo ikke vælges til kommunalvalg eller noget som helst, så det er jeg jo sådan helt ligeglad med. Min eneste grund til at lave noget som helst af det, jeg gør, det er bare, hvis mine erfaringer kan hjælpe andre, så synes jeg, det er fantastisk.